nu. Det er... Jeg skal snakke lidt. Det er altid gamer. Er du skildpadde? Hvad er hans telefoner er blevet ødelagt? Gå nu med dig! Au, er det en skildpadde? Er det godt? Ja, okay. Nå. Den ser da godt nok pæn ud. Vi vil bare lave en lille vlog her. Folk, at jeg skyder så hårdt til dem, så de gør Au, gå med dig, Rune. Hvorfor kan jeg ikke sætte Det er lovligt god. Han er ikke sat sød. Han er ikke sat sød. Spiller bordtennis. Vi spiller bordtennis. Eller de spiller bordtennis. Det er rimelig kedeligt. Gå nu med dig. Bare grund af, at du er misundelig. Spasser. Ej, hallo Markus, du har optaget på det her. Du har optaget det der. Men jeg spiller Aske godt.